now. Take my little ass. Fuck it, like you mean it. Take my ass, Mike Anderson. Mark, darling. Fuck my ass. I have been a bad boy. Come and do it, Mark. Do it. Mark, do it. I'm ready to you. Are you ready to me? Come and take my ass. Står jeg ud og strider med den? Ja, du gør. Mark Anderson. Fuck me in my asshole. Do it. Fordi det er så fucking det, jeg laver, mand. Han er ikke interesseret. Hvor er han spawn han? Det er inde i det her rum her omkring, hvor du er. Fuck me in my ass. Come do it now. Mark Anderson. Det lyder godt, det laver sig. Mark Anderson. Mark Anderson. Come to me. And come inside me. Mark. Kom. Har du naboer, Robin? Ja. Mark. Du tænker og beder om at blive knævet i røven. Come and do it. I'm ready now. Vi kan ikke kunne optage det. Mark. Ej, hvor er han ligeglad. Jeg tror, han har fået nok ud af jer. Det kan godt være. Nej, nu filmer du. Jo, du gør sgu. Mark Anderson. Og så filmer du. Jo. Jeg sidder i et spil. Fuck Mark Anderson. Come and do it now. Mark. Come on. I have been a boy. Det lyder virkelig som om, at det er en spiritusing. Det er altså noget... Det lyder fandme godt. I can go to the bed. Do you want it in the bed? Yes. Come. Come, Mark. Det er så godt ud, at du bukker dernede, Robin. Come. Var det godt for dig, Robin? Nej, det var ikke godt, det der. Ja, det tror jeg gjorde. Jeg tror, jeg går nu. Robin, så du ikke den dirty sink, der har været ude i lang tid? Der er sgu ikke nogen dirty sink. Nej, okay. Ja, det må være lidt hårdt, Robin, at stå og gøre sig til på den måde, der han bare står og... Nej. Det var kun mine udskingsrøver, der var fint nok. Ja. Det er jeg. Jeg har ikke set den Spirit Orb, det er noget, var det ikke det, I sagde det, der var? Ghost Orb. Jo, okay, nu var der. Jamen, jeg har skrevet den Phantom. Jeg snupper lige billedet af orben, når den kommer flyvende. Kom nu! Der! Der er ikke nogen ved mig. Der! Hold kæft. Det var et Phantom. En pølsespølse, mand. Jeg tror også, jeg hopper i seng. Ja. Send den til mig også på sengen. Ja. De afsender den først den 8. december, Uzi. Det er på tirsdag.